Hej alle sammen. Den 22. juni 2021, der blev jeg student. Woo! Hvilket betød, at jeg endelig færdiggjorde og bestod den almene studentereksamen STX på Munkens Dam Gymnasium, som jeg virkelig havde set frem til i lang tid. Men det, der ikke måtte ske, det skete selvfølgelig. Jeg skulle have været til dimension i dag. Klokken nu skulle jeg have været der. Men desværre så er der en fra min klasse af, som har fået corona. Det er bare så sygt, at det skal ske nu. Så i stedet for at være til dimension på min skole, afslutte gymnasiet og komme op og se lærerne for sidste gang, og få mit eksamensbevis, så skal jeg nu ind og have en PCR-test, for at være sikker på, at jeg ikke er smittet med corona. Det er indbegrebet af corona-generationen, altså. Heldigvis var der ikke andre i min klasse, som var blevet smittet, og derfor kunne studentertiden nu endelig ordentligt begynde. Så er det i dag, det går løs. Jeg skal med min klasse ud og køre vognkørsel, og shit man, de sidste 3 dage har været en rutsjebanetur, fordi at, som jeg nævnte i mit tidligere klip, så er der en i min klasse, der simpelthen været så uheldig at få corona lige midt i den her tid. Det hele det har været mega uvis, og men i dag der er det mandag den 28. og vi kører efter planen. Så nu skal vi ud og køre vognkørsel, det bliver så f***ing fedt. Jeg tænker, vi ses lige om lidt, men vi skifter over til GoPro. Vognen! Oh. Og det er bare sunshine der. Et nyt skål. Hej på spansk. Og banner. Det her, det er det sjoveste i verden. Nej, ikke lige nu, men det er fordi, jeg skal lige snakke til kameraet. Skal lige se, om der er nogen med tomburerej tilbage. De er mega cute, de der små champagne der. De er bare så fedt overalt. Altså overalt, så er folk bare gjort klar. Altså sådan, folk glæder sig til, at I kommer. Jamen helt vildt meget. Ja. Have so much fun and we are all very happy and very excited and it's a very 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 good day. Så jeg er på vej til et studentergilde, faktisk det første af 2 i aften, og nu kommer Frede så. Endnu en aften, endnu et studentergilde, jeg er på vej til fest igen i dag. Så det er dag 7 med studentergilder, og jeg skal igen i aften til et gilde. Det bliver godt, men jeg er godt nok også ved at være lidt træt. Det er jo sådan, man har forventet det, og det er sådan, det skal være. Så tommel op. Godmorgen. I dag der er det endelig blevet min tur til at holde et studentergilde, og jeg kommer til at tage jer med ind i maskinrummet, så I kan se mig gøre klar og det hele. Og forhåbentlig så er der en brav anfest i aften, så jeg glæder mig. Godmorgen! Kold skål, jordbær, kammerjordbær. Cold skåls. Jeg kan ikke lige magte at skære jordbær ud alligevel, så nu bliver det nogle blåbær og hindbær.
Godmorgen. Håber, I har sovet godt. Jeg glemte kameraet, så I har slet ikke været med. Klokken den er 1:30 nu, og sidst jeg filmede var den 10. Check til beerpongbord. Hej alle sammen, og velkommen til Jackies kanal, og velkommen til Anders Tjernar. Jeg har lige været i bad alle sammen. Jackie, hun er nede og hente, hvad er det, hun hedder? Gitte, det er det, hun hedder. Så det, vi skal, det er, at vi skal ned der, hvor sønderne kalder det, ligesom bliver holdt, og så skal vi gøre ting klar, hvis man kan sige på den måde. Så er vi i gang med simpelthen at stille festen op. Vi skal til at stille selfie-boksen op, My Selfie. Det er dejligt, at de vil sponsorere sådan en kasse, fordi at, det er altså et højdepunkt, og det ved jeg, det bliver så godt. Der står sådan et mod. Så tager man simpelthen til My Selfie op i kassen. Ej, hvor ser det flot ud. Oh my god. Så er den i gang. Skal vi lige tage første billede? Ej, jeg måder det næsten. Nej. Så er der fest. Øl på paller. House tour eller room tour på festlokalet. Eller festhallen. Vi har øl, cider, område. Godød område. Barn her, hvor far han lige står med sin elskede diskokugle. Hvor den ej, ja, for søren. Så har vi shots. Beerpong nummer 1, beerpong nummer 2. Se lige min TikTok for at se, hvordan vi har lavet det her blot. Ølbowling. Stå. My selfie spot. Det kan ikke gå galt. Det tænker jeg altså. Det, ellers så er det gæsterne, der er noget galt med, ikke mig. Jeg vil bare lige sige, at jeg trykker det sidste af her på min to-do. To-do-listen er done. Vi er ready. Folket skal lige... Ej, mus. Ej. Vi er klar, så vi skifter til GoPro om 3, 2, 1. Hej alle sammen, men så sidder jeg her 20 dage efter, at jeg faktisk er blevet student. Studentertiden, den er ved at være over, og det har været helt igennem fantastisk. Jeg mangler et gilde, når I sidder og ser den her video. Vi har virkelig fået fejret det på bedste mulig vis, og jeg er så tilfreds med min studentertid. Og jeg vil sådan set bare sige tak, fordi I så med i den her video, og jeg håber, I kunne føle den stemning, som vi ligesom har været igennem de sidste par uger. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med, og ellers håber jeg selvfølgelig bare, at vi snart ses igen i næste video.